altså vi kommer ikke umiddelbart fra det, som man normalt vil kalde et decideret hip-hop miljø, og altså sådan, altså vi rammer en stil lige nu i forhold til vores projekt, som har, altså som godt kan tages lidt tilbage til der, hvor vi kommer fra, men ikke helt. Altså vi kommer meget fra, vi er 5 gutter, vi kommer fra Aarhus, og vi kommer fra helt hyggelige familier, nogle fra Skyby og lidt fra Højbjerg og sådan noget. Så det er ikke så meget, vi har ikke så meget den der helt den der baggrund, som mange ville tænke, at sådan nogle hiphopper havde. Vi kommer fra et godt kvarter og sådan noget. Så det vil, man kan sige, det vil være lidt skørt, og det føler jeg i hvert fald, at jeg vil tage min baggrund rent visuelt med ind i det her projekt. Altså udelukkende om det, fordi det er egentlig ikke så hiphop, som jeg egentlig gerne vil have det. Nej, når man først begynder ligesom at dyrke det, og dyrke musikken, så begynder man også at dyrke alt det, med sådan, man siger, det går tit hånd i hånd, det visuelle, og man kan sige, den musik, man lyder til, er den musik, man selv gerne vil skrive, og den lyd, man ligesom går efter. Ja. Og så bliver man inspireret af, at man kan sige, hele den kultur, der er omkring hiphop og ja, den slags. Men jeg tror, det jeg gerne vil frem til før, det er sådan, at vi er jo 5 gutter, og vi er sådan lidt, altså vi er super gode venner og sådan noget, og vi kommer lidt, altså vi er lidt sådan nogle, vi er lidt nogle drengerøve i virkeligheden. Så jeg kunne godt tænke mig, det, altså den der kultur med at være drengerøve og spille hiphop i en gruppe, den gad jeg godt få frem i den visuelle identitet, altså den der sådan lidt, jeg har ikke lyst til at sige kollektiv, men lidt sådan. Jamen altså sådan, man kan sige, altså jeg tror, man tager det bundt seriøst, altså projektet, og man arbejder sindssygt hårdt og lægger utrolig mange timer i det. Men det er også sjovt, og man kan sige, vi har det skide sjovt, men vi elsker alle sammen at spille musik. Vi har gjort det stort set hele vores liv alle sammen, og er ligesom, man kan sige, er vokset op med det, og vokset op i hjem, hvor der er blevet spillet musik, og der er blevet spillet forskellige genrer, og man har lyttet til meget forskellig musik, og så. Men jeg synes faktisk ikke rent visuelt, der er særlig mange ting, vi tager med fra vores baggrund, altså ind i projektet nu. Nej. Rent visuelt. Der er vi rimelig meget startet på en frisk. Ja. Og fundet ud af sammen, hvad det er, vi gerne vil have, der skal ske igennem i vores projekt. Ja. Altså visuel identitet er også mange ting, kan man sige. Det er mange forskellige medieplatforme, man skal promovere sig på efterhånden. Og hver ting har ligesom sit eget udtryk. Mm. Og det, man kan sige, det tager vi også højde for. Så ja. Ja. Jeg tror, jeg havde, som person, jeg havde sådan en periode, kan jeg huske, der var teenager, hvor jeg begyndte at se rigtig meget op til folk, der lavede graffiti og sådan hele Banksy og street art og stencils over det hele, og gik rigtig meget op i det, og syntes, det var her sejt. Man kan sige, det jeg tror, kan vi have taget noget med fra. Nej, jeg tror noget, jeg kan faktisk godt se lidt paralleller, fordi da jeg var mindre, også da jeg gik udskolingen og folkeskolen, og der var jeg meget sådan, jeg ville rigtig gerne være venner med de der rigtige rebeller, de der var ude at ryge, når der var engelsk og sådan noget. Altså alle de der gutter, og gav blodtud i snibboldkamp og sådan noget. Sådan nogle rigtige rebeller, dem ville jeg gerne være venner med. Og det var lidt den der rebelskhed, jeg egentlig savnede, fordi at jeg er opvokset med en totalt overbeskyttende mor, og var et skide godt miljø. Og jeg savnede en eller anden form for rebelskhed, som jeg så kunne få fra de venner derfra. Og den form for rebelskhed, den på en eller anden måde, jeg vil ikke sige, at jeg savner den nu, men der er stadig noget af mig, der sådan er, der stadig tænker, at det kunne sgu egentlig have været meget sjovt at være sådan en type, og så også være sådan en type nu. Og jeg tror, at det jeg gerne vil vise med for eksempel det, altså både med live koncerter og med også grafik og videoer og sådan noget, er egentlig også den her form for rebelskhed, fordi vi har en meget, jo det vil jeg også, men vi har en meget, eller jeg har en meget sådan til live koncerter en meget aggressiv og en meget punket måde og hvad hedder det, rapper opfører mig på en scene.
Og det tror jeg helt klart har noget at gøre med, at det var den rebelskhed og noget, jeg savnede dengang jeg var mindre, som kommer ud her. Og den der form rebelskhed og den der sådan lidt larmende aggressivitet og sådan der in your face, kan jeg vildt godt lide. Og det kan jeg også godt, det gad jeg også godt have med i vores grafik, vores musikvideoer og vores liveoptræden. Jeg tror, for tiden har vi også, i forhold til, man kan sige, de billeder, vi smider ud som band, og det, vi beskæftiger os med, er meget sådan, man kan sige, øjebliksbilleder. Og vi har det sådan, at vi vil egentlig gerne vise folk, at, altså, man kan sige, hvad vi laver, er meget sådan, hvad, på en eller anden måde, lidt, ved jeg ikke, ej, jeg ved fandme ikke, hvor vi er ude nu. Ej, det gider jeg ikke sige. Skal jeg tage? Nej, fordi jeg skulle sige, at det skal vi ikke sige. Men jeg kan godt tage. Hvad vil du sige? Skal jeg tage? Ja, jeg tager. Jeg tager lige over. Noget, som vi er meget inspireret af i forhold til det grafiske, det er sådan et crew som Brockhampton. Fordi de har, jeg vil ikke sige, vi har det samme som dem, men de er de her 18, 16, 17 gutter, som har det her kollektiv sammen, hvor de skaber alt for, helt fra bunden af. Og de har den her drengerumsstemning, og det er jo faktisk, vi er rimelig meget det samme, bare fra et helt andet miljø. Og vi tager alting, og vi laver alting helt fra bunden af, både når det handler om musik og alting. Alting bliver startet fra bunden af, og det er den der, på en eller anden måde, en eller anden form for iværksættermentalitet. Ja, yeah, altså ligesom vi har, det vil sige, det er vores, en af vores bedste kammerater, ham der laver vores musikvideo, og vi har vores andre venner til at hjælpe os med at lave forskellige ting, og grafik og sådan noget, det laver Sebastian selv, og billeder tager vi selv, og ligger ud, og man kan sige, ja. Ja, det er den der samme, altså lidt det samme som Odd Future havde engang, og Brockhampton har nu. Ja. Altså det der sammenhold om et projekt, fordi for mig, og det har jeg sagt flere gange, altså MONTI som projekt lige nu, er, selvfølgelig er det et band, og vi har kæmpe store ambitioner med det, men det er fandme også, altså det er sgu også mere end det, det visuelt fylder. Man kan godt sige, at det fylder sgu lige så meget som det musikalske. Også live performances og alt sådan noget. Det fylder bare helt vildt meget, og vi er heldigvis nogle gutter, der synes, det er pissespændende at sidde og nørde med. Og skal der være en projekt over i hjørnet af den koncert, eller en til højre og en til venstre, og hvad skal vi gøre der? Altså live vil altså være sindssygt vigtigt. Altså både fordi der, man kan sige, det er der, man for alvor kan komme ud med sine ting, og man kan sige, man kan bruge nok så mange timer i studiet, hvis du ikke kan gå på scenen og ligesom vise det er værd. Og man kan sige, at det er sindssygt fedt, man er sindssygt privilegeret som musiker, at man kan få lov at, man kan sige, smitte folk med sin energi og sin glæde og sin kærlighed til musikken, og man kan få lov at, man kan sige, at gøre det, man synes er allerfedt sammen med sine bedste kammerater. Yeah. Men live er også, altså live er generelt mega vigtigt, fordi vi var rimelig meget et live band, da vi startede. Det var sgu meget det, fordi vi havde ikke så meget musik ude. Så det var meget live optrædende, vi kom frem på. Så det er, også selvom vi ikke har kommet så langt frem på det, det er stadig sindssygt vigtigt. Og jeg synes, jeg kan sige, det første år, vi startede, der udgav vi en sang, det var lige op til Roskilde. Hvor vi på et halvt år spillede 20 koncerter, tror jeg, 25 koncerter, og vi havde faktisk ikke et eneste nummer ude, vi havde lavet. Så vi har ligesom levet på vores live i ret lang tid nu. Vi er ligesom begyndt at, man kan sige, starte lidt forfra og har brugt et halvt års tid i studier forskellige steder og begyndt at udgive musik for alvor igen. Ja. Men altså det er specielt det der med live. Jeg har hele tiden tænkt, altså hvis jeg skulle gå ind og se en koncert, så skulle det bare, altså så, ja, selvfølgelig er der nogle koncerter, jeg tager ind og hører for at bare høre sangene, fordi jeg synes, de er åndssvagt fede. Men jeg har også brug for et show. Altså jeg har brug for et eller andet. Jeg kan huske, var det på Northside sidste år, eller et eller andet, hvor Suspekt spillede, hvor at, altså det bare sådan, helt af. Ja, og det var bare sådan en enkelt ting, som at Simon Juhl spillede fucking guitar-solo. Ja, det var bare sådan en enkelt, helt enkelt ting, som bare var sådan helt sindssygt. Jeg tænkte, hvad fanden er det, der foregår lige nu? Ja. Bare sådan nogle enkelte ting, hvis man hele tiden kan skubbe sig selv og tænke, hvad kan vi gøre nu? Altså både rent musikalt, hvad kan vi gøre nu for at overraske, men hvad kan vi også gøre nu med den her projekter, og hvordan skal den vende? I stedet for at vende bag os, skal vi måske så vende den nedad, eller til højre, eller noget. Men sidste år, hvordan hedder Ronny Jules, kan jeg huske, vi stod der i regnen og mudder, og ja, de stod der og var bare så søde. Altså ja, de kom bare ud og grinede og smilede, ja, og
det pissede ned, og folk stod jo dækket af, smat, og de var bare, jeg ved det ikke, der er nogle, altså nogle koncerter glemmer man bare aldrig, fordi at man har været så meget til stede selv, og kunstnerne har, man kan sige, har smittet en. Ja. Ja. Men jeg tror, noget som jeg prøvede at sige før, som ikke gik så godt, men meget i forhold til vores visuelle identitet, og det rent grafiske, som jeg sidder og leger rigtig meget med, det er, at jeg vil rigtig gerne, præcis som jeg sagde før, vise på en eller anden måde, altså jeg skal ramme en eller anden sammenkobling mellem, at vi er gutter, der kommer fra et rigtig, rigtig godt miljø, og der er nogen, der har gået på MGK og noget konservatorie, altså egentlig ikke, altså det er sådan på en eller anden måde deciderede musikere, der bliver spillet hiphop med her, og ikke bare rapper i et stort kollektiv. Så det der med at samle noget, som i princippet i virkeligheden ikke er særlig hiphop, over et hiphop-projekt, og gøre det og sammenkoble det på en eller anden måde, flette det sammen, sådan at vi har et projekt, som er hiphop, men også anderledes, fordi vi har den baggrund, vi har. Det synes jeg er mega spændende, og det er, det er det, vi sådan skal have. Jeg godt kunne tænke os, at vi fik kanaliseret ud på en eller anden måde. Ja, det er det, der gør det fedt og spændende på en eller anden måde, at vi kommer så fra så forskellige baggrunde, og mens vi har spillet i så mange forskellige sammenhæng, altså nogen har spillet reggae, hiphop, Balkan, som Janne nævnte, og masser af rock, altså sådan fritidsklub-bands i mange år, og stået og spillet covernummer, og så lige pludselig begynder man at danne sin egen mening og holdning omkring musik, og man begynder at finde ud af, at man kan rent faktisk skabe noget sammen. Ja, og så tager man jo den kultur til sig, som man ligesom bevæger sig ind i. Og det har også været hiphop for os. Helt klart. Vi har brugt de sidste par år på at virkelig dyrke hårdt. Helt klart. Og så nu er jeg begyndt at dyrke det rent visuelt også. Og ja. Og gøre det. Jeg tror sådan rent visuelt, vi er også meget på en måde inspireret af USA. Altså det der lækre solskinsbilleder fra LA og analog billeder. Det ved jeg ikke, nu har jeg selv også fotograferet en del og sådan noget. Og taget meget analog. Og, hvad hedder, ja, det er sgu det, vi er meget sådan, på en eller anden måde stil efter. Vi synes, det ser dope ud. Ja, et eller andet ser lidt støvet og nogle pastelfarver. Ja, men mega, også noget, som er lidt mere råt og beskidt og hårdt. Ja, ja, det er meget det, sådan, det der California look på en eller anden måde. Ja. Men der skal vi også have snart, kan man sige. Ja, vi skal bare se det. Der skal bare se det. Det skal bare også spille noget musik. Ej, det kan blive lukket. I ringer bare. Ja. Man kan sige, at... Okay, nu siger jeg det. Man kan sige, vi har en lidt anden måde at styre for eksempel vores Facebook og vores Instagram på. Vi er ikke sådan, hvis man går ind på vores Instagram, så er vi ikke sådan på vores billeder, har et billede af kom til næste show, det her, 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 klokken her, her og sådan noget. Og det er ikke rigtig det, vi kører. Vi vil rigtig gerne prøve at køre en eller anden form for behind the scenes på en eller anden måde. Yeah, behind the scenes på en eller anden, men på en æstetisk rigtig flot måde. Så vi tager også, altså, vi ser Instagram, der er rigtig mange, der ser Instagram som sådan en måde, sådan en sådan selvpromoveringsmedie, og det er det jo også på en eller anden måde for os, men vi vil bare rigtig gerne gøre det flot, altså sådan, at det er flotte billeder, der kommer ud, og det er noget, man rent faktisk gider at kigge på, og man ikke bare følger det, fordi det er et band. Det kan godt være, hvis der er nogen, der så vores, det håber vi i hvert fald, at der er nogen, der måske så vores Instagram, og ikke vidste, at det var et band, men trykkede ud og følg, fordi de synes faktisk, at billederne var rigtig flotte. Ja. Og det samme egentlig lidt med Facebook. Ikke helt det samme. Man kan sige, vi gider ikke lægge, vi lægger sgu ikke billeder op, når vi sidder og spiser croissanter i øveren. Det er sgu ikke så sejt. Nej, det kan man se på storyen. Ja, fedt. Ja.